Oplysningstiden. Oplysningstiden er en tidsperiode i Europa, der varer fra ca. 1700-tallet til 1800-tallet. Det, der kendetegner oplysningstiden, er, at den menneskelige fornuft træder i kraft. Dette sker i en naturvidenskabelig revolution, hvor filosoferne og videnskabsmændene ved hjælp af deres fornuft kan finde ud af en masse naturvidenskabelige ting. F.eks. Isaac Newton og hans naturvidenskabelige metode. Begrebet oplysning har været i brug siden oldtiden og er en betegnelse for religiøst, men også et filosofisk klarsyn. Baggrunden for oplysningstiden er, at borgerne vil have en del af magten og angreb derfor enevældet i 1700-tallet. Kirken og religion mistede deres troværdighed i takt med, at naturvidenskaben udviklede sig og gav andre forklaringer, end kirken gjorde. Oplysningstiden og religion. Vi har valgt at sætte fokus på 3 af de vigtigste genrer inden for religion i oplysningstiden. Pietisme går ud på at tage afstand fra den ortodokse kirkes stivhed og tro, at Gud har skabt os og givet os en fornuft, som vi skal bygge videre på. Vi skal bruge fornuften til at komme videre med de startselementer, som Gud har givet os, og tage udgangspunkt i det enkelte menneskes forhold til Gud. Rationalisme er dannet ud for oplysningstiden og har derfor samme fokus som denne, nemlig fornuften. Filosofisk rationalisme har i princip, at sandheden skal bestemmes ud fra fornuften og analysen frem for overleveringen. Grunden til, at sandheden ikke må komme fra erfaring, er fordi vi ikke kan være sikre på, at det er den evige sandhed. For eksempel dengang man var fast besluttet på, at jorden var flad. Rationalisme har den opfattelse, at den væsentligste kilde og hovedkilde til anerkendelse er den menneskelige fornuft. Deisme er troen på, at der findes et Gud. En Gud, der har skabt jorden og alt levende. Men efter jordens skabelse griber Gud ikke ind i verden igen. Gud har skabt jorden sådan, at den fungerer som et perfekt funktionelt system, som kan køre sig selv. Opfattelsen opstod i 1600-tallet og var især udbredt hos oplysningsfilosoferne. Nogle af periodens filosofer er Immanuel Kant, René Descartes og Isaac Newton. Periodens forfattere er Ludvig Holberg, Borsen og Kingo. Periodens generelle litterære træk er romaner, komedie og satire, og som ses tydeligt blandt andet Ludvig Holbergs værk Jeppe på bjerget. Et eksempel på oplysningstiden arkitektur er Københavns Byret. Bygningen indeholder de kendetegn, som klassicismen har. Dette er klassiske former som søjler, buer, enkelhed, rene former, lige linjer, symmetri og harmoniske opbygninger. Geometriske former som kvadrater, trekanter, cirkler blev de mest brugte elementer. Man kan også se trekantede gavle og søjler på mange bygninger, som vi kender fra antikkens templer i Grækenland. Modsætning til romantikken og barokken med mange detaljer. Nøgleordene var klarhed, enkelhed, symmetri, ligevægt og harmonisk forhold mellem bygningsdelene.